Ja. Sådan. Sådan. Det var pakket fint. Og vi har stadig det her tilbage. Men... så kører den! Og det her, det er en Electrolux C290R 18 kg centrifuge. Herovre har vi en Nybo centrifuge her. Jeg tror, den har 230. Ja, 8 kg. Så her har vi 18 kg'en. Den er beregnet til dyne og sådan noget, den her. Den kan virkelig larme. Den er allerede kørt i et minut, mor. Så den har 4 minutter tilbage, cirka. Vi var faktisk hernede sidste uge, onsdag. Og i dag er det... mod hvilket uge har vi? 31. 31 torsdag. Ja, jo, 31, og det er torsdag. Og hvilket dato er det? Den første. Den første. August. Ja, den 1. august 2024. I uge 31. Der er den så kørt i 2 minutter, mor. Det kan jeg ikke huske. Så starter du i 4. klasse. Nå ja, så starter jeg i 4. klasse om 14 dage. Ja. Den er helt fuld, den her. Vi mangler stadig alt det der. Jeg troede, vi kunne have det i en, men det kan vi så ikke. Det er en ordentlig en, den her store en. Vi har lige sendt forkert dyn her i. Det gik rigtig godt. Og det er en Electrolux. Så holder man her og her. Men nu når jeg kun havde en hånd, så holdt jeg bare her. Så når man starter, så sætter man lige fingeren på stop. Kører det 2 minutter og nok 35 sekunder, mor. Når man lige kan se størrelsesforskellen mellem de to. Det er den lille og den store. Det er en 8 kg, det er en 18 kg, så der er 10 kg forskel mellem de to. Der er mest Electrolux herinde, der er ikke. Der er kun én Nyborg-maskine, og det er den der. Og så er der også en Ipsu, lyder derovre. Og toilet og det hele herinde. Ja, Morten er nok cirka kørt 3 minutter nu. Jeg kører 5 minutter for 2 kroner. Og hvad? Ja, det er meget billigt. Og så den her, den er gratis, og der får man 5 minutter også. Så den kan man bare... ja, det kan man jo se. Det har jeg lige sagt, der er toilet og det hele. Og man kan parkere lige udenfor. Ja, der er faktisk parkering lige udenfor døren. Ja, det er gratis. Ja, det er gratis, ja. Ja. Hvis man ikke skal vaske, så må man ikke holde der. Og det er parkeringsvagten. Det er det. Så hvis man møder parkeringsvagten, så ved man, det er ejeren. 4 minutter nok cirka nu. Så snart der stopper den. Stille jeg mig lige her, så kan man se den lidt bedre. Jeg hører, der er meget, der er i gang herinde lige nu. 4,5 minutter har den kørt i, mor. Så godt nok ikke længe, så stopper den. Ja. Under 10 sekunder nu. Fem.
prøver lige at se der. Det ligger rundt kan. Nå, vi ses. Hej hej.